Du spiller godt. Ja. Kan du være med? Hvad? Ja, ja. Fedt, mand. Kunne godt bruge en guitarist ligesom dig. Mit band. Det var godt spillet. Lad os tage en til. Ja, ja. Vi vil se, hvor god du er på den her sang. Hej Nick. Nej, Hvem er det ven? det er Chong. Han er god. Jeg havde snakket om Chong kunne komme med i vores band, og det gad han også godt. Så. Jamen det er jo okay, for man mangler jo ikke. Hvad spiller du? Guitar. Det er jo perfekt. Ja. Det er lige det, vi mangler. Ja.